Et mystisk væsen, antaget at være en varulv eller en formskifter, lurer i det rurale England, fanget på overvågningskameraer med menneskelignende hænder og glødende øjne og bærer en ældgammel forbandelse. Historie: i en tågkætte sko i Yorkshire om natten fanger et overvågningskamera en høj, skyggelagt figur, som bevæger sig raskt gennem tågen. Væsenet har menneskelignende hænder, et forvrængt ansigt og glødende gule øjne, som lyser i mørket. En lav knurring høres, blandet med raslende blader. Et stort klomærke fotaftryk findes i nærheden, ridset dybt i jorden. Når lokalbefolkningen ser på optaget, glitser skærmen, og et iskaldt ul høres. Rovdyret sover aldrig. Tyk tåge svælger skoen og efterlader en uhyggelig stilhed. Bevis: i 2025 delte et par i England overvågningsoptag på X, som viser et mærkeligt væsen. Lokale legender nævner Yorkshire-varulven fra 1600-tallet. Uvanlige fotaftryk fundet nær skoen blev virale på TikTok med millioner af visninger.